Velkommen til Moderne Mamas Madskole. Man kan jo ikke undervise italiensk madlavning, uden at komme ind på, hvordan man laver det berømte dessert, tiramisu. I dag skal vi lave min mors sommerudgave, som er med hindbær. Og jeg elsker virkelig den her dessert. Og tiramisu betyder faktisk quick mop. Her kombinerer vi den creme mascarpone med den lidt surlige hindbær til en fantastisk sommerdessert. Vi har kogt en frosten hindbær i et minuts tid, for lige at fjerne eventuelle bakterier, der måtte være i dem. Så har vi blandet sukker i og masala likør, og her bruger man selvfølgelig fingrene. Og imens laver jeg creme. Jeg skal bruge nogle æggeblommer, som er godt pisket, og selvfølgelig pastoriseret. Flormelis, mascarpone, og jeg vil sige, at mascarpone ikke kun bruges til desserter, men det er rigtig godt velegnet til nogle pastaret og også til nogle cremesås. Så skal vi have vaniljekorn. Det er jo en vigtig ingrediens. Rigtig, rigtig lækker. Og her i køleskabet, der har jeg piskefløden, som er pisket blødt op, og så har jeg de pastoriserede pisket æggehvider. Og nu skal man vande det forsigtigt. Så det behøver at være en dejlig luftig creme. Ja. Og den her creme er nemlig sådan dejlig blød og sød i det. Og det er sådan en rigtig god blanding sammen med de syrlige hindbær. Det giver sådan en friskhed. Det er lige ved at være en rigtig konsistens. Ja. Ja, det ser godt ud. Så kan vi jo begynde at samle. Her må man gerne være lidt rundhåndet. Generøs. Ja. Den er også hurtigt lavet, den her dessert. Og det der er godt, er også, at man kan lave den på forhånd. Så når gæsterne kommer, så er desserten faktisk klar. Ja. Og efter et par timer i køleskabet, så punter du med nogle friske hindbær og nogle citronmelisse. Wow. Sådan. Flotte farver, hva'? Mm, det er mors tiramisu. Ej, det vil jeg også. Mm. Buon appetito. Se flere lektioner i Galbanis italienske madskole på modernemamma.dk.